Hold kæft, hvor var det bare så anstrengende. Ej, hvor var det anstrengende, mand. Fuldstændig forståeligt, at man som udendørspedel ikke gider at lave det, fordi det er det jo helt forståeligt not. Kæft en pølse, mand. Fucking narrøv. Nå, men så blev det så kun 10 minutter over 1, og så fik jeg lige ruttet en del bjørnklør der. Den 4. maj. Det var da også smart, det der. 2022, så ja, dygtig mig.